Hej, så er jeg tilbage igen, og dengang skal vi spille mod Sheffield United, eller Sheffield Wednesday hedder det vist egentlig, ting. Der er i hvert fald en ule. jeg er nu blevet 73, overrated, som I kan se her, jeg er den bedste spiller på holdet. Næst bedste er 72, nede på midtbanen. Mener også, vi har en forsvarsspiller, jeg kan ikke huske det. Det er som sådan også lige meget. Men nu skal vi i hvert fald spille en kamp, nu er det tredje kamp i træk, jeg blev udvalgt til, så det går i sådan set i den rigtige retning, kan man sige nu. Nej. Gider ikke. På udebanen. Ej, et stadion. Forest Park Stadium. Scott McBeany. Oh shit. Hold op med at give mig bolden. Det var en solid win, that 2-0 victory, wasn't it? But just something about today. Offside også, det er lige meget. Tror jeg. Nej, det var sgu ikke engang. Oh. Den har sgu lige taget lidt mere tid til. Og lavet en volley på. Men ja, det var mit dårlige ben til det her gået. Der er sket værre ting. Riff? Han kan også gå der i ryggen på, mand. Det kan enhver klovn at se. Det er lorte dommer. Jeg tror bare, det bliver en af de kampe, hvor dommeren bare vil være imod endnu, så hvad man gør. Kom nu. Først tipper den bold, tak. Ja, Riff. Riff, dommer, åbne nu øjnene, mand. Kom nu. No. Offside. Riff. Tak, dommer. Ja, for det er nok sikkert det eneste, der kan være nogen nu. Så kom nu, få nu op. Et hjørner. Jeg tror også, jeg vil kunne sætte mig herud for en gang skyld. Så bare ind over midten. Hvad flotter du nu for? Der er jo ikke pause, når vi angreb, dumme dommer. Oh shit, så er der scoret. Og det er ikke mig. Det er noget pis. Åh, herregud. Så længe vi vinder, det er som sagt det vigtigste. Hvorfor skal den ligge derovre? Kom nu, få noget styr på den. Så løber jeg min vej. Oh shit. Skudfærdighed. Ej, jeg bliver bedre og bedre jo. Skal vi lige have en lille dans også. Today, there. On
Ref? Hallo? Dommer? Åbn dig øjnene, mand. Fem minutters tillægstid er I sindssyge. Vågn op, vågn op, vågn op. Et hjørner. Seriøst, træner. Hvorfor er det jeg, som den bedste spiller på holdet og striker, skal stå i fucking forstolpen? Hvorfor skal jeg stå alt længst bagud? Hvad fanden laver deres målmand der? Hvorfor kunne I ikke bare lige spille mig, så kunne jeg bare skudt langskud, jo? Dum. Og nu er han næsten hjemme, jo. Så er lidt indlæg. Ejha. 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 Hvorfor løber jeg så langsomt? Jeg skal have noget mere energi. Oh, så slutter kampen også alligevel, så det går nok. Kom så. Sorry, jeg kunne glæde op. Skal lige prøve. Kom så, drenge. Fokus. Vi skal lige ind og vinde kampen her nu. Skal lige se, om jeg ikke lige kunne forlænge den. They had that away win recently in their last game actually against Sheffield Wednesday. Yeah, and I think the confidence that they gained from that 2-0 win will be enough for them here today. Well read by the defender to intercept. Conway. Tom Kearney. Jeg ved ikke om jeg var side, jeg mistænker det. Nej, det var jo åbenbart ikke, nå. Fuck it. Ref! Dommer, hvordan kan der ikke flottes på det der, mand? Fede bøsserøv, altså. Og så flotter du på det der! Ja, det der... Kraft, det med dommer. Nu må du sgu lige til at tage dig sammen, altså. Så en eller anden gør løb fri. Det kan jeg ikke bruge min tid på. Nå, ja, du vil absolut prøve at lægge nælevejen ind til mig, eller hvad? Det var nok det dårligste kryds, jeg nogensinde har set. Ja, mand! Halvlange frisyrer, nej. Angrebsplacering plus 1, fedt. Hovedstød plus 1, perfekt. Jeg kan godt lide at skubbe med hovedstød. Se der, bum, bum, bum. Kom så. En gang til. Attack her. Riff! Jeg skulle nok lige lade mig tage det ekstra træk der, men... Åh, oh, shit! Den var sgu lige blevet rettet af og blev rigtig god. Shit. Oh yeah. Så lukker vi lige kampen. Satan, men sådan gør man sgu. Sky Sport.
Fight, han saber på vores fucking trøje. Nice. Ja. Ej, det var fandme vigtigt, det der. Det går ikke rigtigt at have en kamp uden at score. Kan jeg lige se den igen. Lige tager et lille swoop til siden, og så ellers bare ind på, forbi målmanden med den. Fjerde mål nu. Vi har været fire kamp. Det er tre kamp. Jo, fire kamp. Tre kamp, eller noget. Løber bare en foran om. Rip penalty! Stommer! Hvordan kan du dømme straffe? Fede bøsse dommer, altså. Ja, en eller anden kommer. Ja, og så tabte vi den på grund af det. Og vores anden striker, han er åbenbart skadet. Done. He's hashtag so done. Godt, kom nu, mål, mand. Tag dig nu sammen, før du bliver tvunget til at lave noget dumt. Sådan det der. Ja, okay, well done. Ah, fuck it. Vandt kampen, 2-0. Jeg scorede et mål. Det er sgu da meget godt. Tom Kearney var man of the match. Jo, jo. Ej, det var ikke en god kamp, det synes jeg ikke. Nyt om skaden på Leon Best. Hvad siger han? Jeg har også været om sådan her lidt mere intrusiv dag. Kedeligt. 73 stadigvæk. Men ja, jeg kører i hvert fald her, og så ses vi næste gang. Så ja, vi ses.